Hej Morten. Spørgsmål 1. Gør rede for de forskellige velfærdsmodeller. Der er 3 velfærdsmodeller. Den liberalistiske, den kontinentale og den skandinaviske. Den liberalistiske velfærdsmodel bliver brugt i blandt andet USA, og den bygger på lav skat. Her er der ikke de store velfærdsgoder som sygehuse, da de finansieres af individet. Den kontinentale velfærdsmodel bliver brugt i de store dele af Europa og Italien. Den bygger på, at man betaler en mellemstor skat midt imellem, hvad man gør i den liberalistiske og den skandinaviske model. Det betyder, at der er nogle velfærdsydelser som blandt andet sygehus, men der er ikke dagpenge. Det er specielt, at man indbetaler penge til sin arbejdsgiver, som kan udbetale dem, hvis de fyrer en. Så de fungerer som en slags dagpenge og en sikkerhedsnet for, at man ikke bliver fyret så nemt. Hvis man kommer i nød, så er det ofte skik, at man søger hjælp hos familien i disse lande. Den skandinaviske velfærdsmodel bliver brugt i lande som Sverige og Danmark. Den bygger på høj skat og mange velfærdsydelser og velfærdsgoder. Der finansieres alt af staten, som bliver finansieret af høj skat. Spørgsmål 2. Analyser ud fra bilaget, hvordan sociale udgifter finansieres og opgøres inden for de forskellige velfærdsmodeller. I den liberale velfærdsmodel finansierer staten jo meget lidt om ydelser, men de har jo samme ydelser som os, som for eksempel hospitaler og forsikring. Hos dem er det ikke bare staten, der finansierer dem, der er det individet, der finansierer dem af egen lomme. I USA bruger de for eksempel 10% af deres BNP på finansiering af frivillige sociale udgifter, hvor vi i Danmark får dem betalt af staten. I en kontinental velfærdsmodel finansieres en del af skat. Men for eksempel i Italien, der har de mange obligatoriske udgifter, som er udgifter, man skal betale, men ikke af skat. Det vil sige, at de bruger langt flere penge på velfærd, end man gør i Danmark. I den skandinaviske velfærdsmodel, der betaler vi det hele gennem skat, hvilket vil sige, at det er noget billigere end de andre lande. Og det betyder også, at vi har et af de højeste skattetryk i verden. Diskuter fordele og ulemper ved de forskellige måder, hvorpå et samfund kan finansiere sine sociale udgifter. Der kan være fordele ved at bruge den liberale metode, da det giver folk flere penge på lommen, og derfor booster økonomien, fordi folk bruger flere penge. Det kan være en ulempe, fordi for eksempel sygehus, de bliver pludselig til en forretning, og forretninger skal tjene penge, og sygehusene bliver derfor dyrere og dyrere. Og derfor bruger de rent faktisk flere penge end danskere på sygehus. I den kontinentale finansierer staten jo udgifterne, så udgifter som blandt andet sygeforsikring. De har mange obligatoriske udgifter, så man har ikke så meget frihed, som man tror, man har. Og det betyder, at de faktisk bruger så mange penge på velfærdsydelser som os. I den skandinaviske finansierer staten alt gennem skat. Det betyder, at der er en høj skat, og at folk ikke bruger lige så mange penge, hvilket er dårligt for økonomien. Det betyder til gengæld også, at alle landets sygehuse bliver finansieret fra et sted, og derfor er noget billigere, da det ikke er en forretning. Det betyder også, at indbyggerne har høj sikkerhed. Og faktisk så bruger vi så ikke så mange penge, som vi tror vi gør. Vi bruger ifølge OECD 30,8% af vores BNP på offentlige udgifter. Men hvis de havde opgjort det som nettoudgifter, og at det samtidig var blevet taget hensyn til de indirekte skatter og afgifter, havde taget sig helt anderledes ud, så havde vi faktisk kun brugt 23,9% af vores BNP på offentlige udgifter, hvilket er mindre end både Italien